nogen vegetar til stede i dag? Det er det med mig løgn. I kan roligt sige det. I bliver ikke svinet til. Okay, skal vi så ikke være enige om, at vegetar er nogle idioter? Jamen, det er fair nok, men hey, prøv nu at se på kendsgerningen. Vi er et rovdyr. Øjnene sidder foran i hovedet, således at vi kan bedømme afstand til byttedyr. Vi har negle, det er rester af klør. Vi har spidse hjørnetænder og savtakkede kindtænder, beregnet til at æde og flænse kød med. Plus det, der er intet i naturen forekommende, der indeholder protein nok til et menneske ud over kød. Der er ikke tofuplanter nogen steder. Det findes ikke. Men det er fair nok, hvis folk de ikke vil spise det af egne årsager. Jeg kan bare ikke håndtere, når jeg kommer til at sidde ved sådan, sådan en eller anden madmessias, der sidder og prikker til mit måltid og sidder og kommer med den der, kød er mor. Nej, kød er mad. Hvis ikke du holder kæft, så finder du ud af, hvad mor er lige om et øjeblik, ikke? Jeg vil ikke sidde og spille så smart. Du har en ske til din hirsesuppe. Jeg har både kniv og gaffel. Lad mig være. Men hvis det er et eller andet med deres præferencer, så er det fair nok. Det eneste, jeg bare ikke gider, det er at høre folk sige, jeg er vegetar for dyrenes skyld. Okay. Hvis du kunne love mig, at du ikke har, aldrig har haft og aldrig har planer om at anskaffe dig sko, bukser, bælte, jakke, handske, hue, hjørnesofa eller SM-udstyr i læder, så fint. Ellers så luk røven. Spis din salat. Okay? Hvis du er så glad for dyr, hvorfor æder du så deres mad? Men nogen... Nogen, der faktisk er endnu værre, det er de her mennesker, som godt kan spise kød, men kun fra fritgående dyr. Fritgående høls, fritgående grise, fritgående kalve. For det er de heldigste mennesker i universets historie. Stiller sig altid op der sådan helt. Er du klar over, hvor dårligt burhøns har det? Ved du overhovedet, hvor meget trammekalve lider? Ja, prøv at høre, jeg har været på SU i 2 år. Jeg ved nøjagtigt, hvordan det er. Jeg vil sige en ting. Når jeg er på indkøb, så går jeg decideret efter burhøns og trammekalve. Betragt det som medlidenhedsdrab. Jeg befrier dem fra deres yngre elendighed. De der andre, hippier, de er for dyrslået ihjel, som har det godt. En sød lille fritgående kalv ved navn Ferdinand, han sidder under korkæren og lugter til blomsterne. Så er der aftensmad. Sushi, en anden madtrend, jeg heller ikke forstår. Der er skudt sushi bare op alle steder, og jeg forstår ikke sushi. Hvad nu det? Er fisk nu ikke ulækker nok i sig selv? Nu skal det også være råt. Jeg kan ikke gå på røven over det, fordi lige meget hvor hurtigt jeg prøver, så kan jeg ikke forstå, hvad det lige nøjagtigt er, kokken på en sushi-restaurant skal kunne. Det er rå fisk. Hvordan foregår hans uddannelse? God aften og velkommen til sushi-kokkeskolen. I aften skal vi lære de tre de to eneste ting, vi skal kunne som sushi-kokke. Vi skal lære at kvittere for den døde fisk, når lastvognschaufføren Eddie kommer med den. Og så skal vi lære at holde masken, når vi tager 700 kroner kilo. Vi er færdige cirka 8:15. Jeg kunne godt tænke mig at lave en gør-det-selv sushi-restaurant. Fordi der er kommet alle de her Mongolian barbecue og lave din egen pizza og fondue ting. Altså, gør det selv, sushi. Folk kommer hen til mig, stikker mig 1500 kroner, de får til at spisepinde og låner en jolle i en halv time. Jeg må stå nede ved siden af Peplingsøen. Vil du se menuen, siger du, så dykker maske på. Så, yep, så er det noget, du kunne lide. Nej, den døde rocker er ikke noget, der kan spises. Jeg fatter det ikke, fordi sushi-trenden kommer fra Japan, der er forud på alle andre områder. Ikke? Teknologisk set sparker de rør. Men køkkenet, det er ikke udviklet sig siden stenalder. De kan altså lave en armbåndtur med internetopkobling, men at koge en fisk, det bliver for stor en opgave. Det må vi overlade til den mere avancerede vestlige civilisation. Så åndssvagt. På de rigtig trendy sushi-restauranter i Japan, der bliver sushien serveret på en nøgen kvinde. Jeg svær, det er rigtigt. De lægger en nøgen kvinde på bordet, og så placerer de sushien udvalgte steder på hendes krop. Og havde I nu været en flok håndværker, så havde joken været noget med lugten af fisk og sådan noget. Det er bare ikke det, jeg vil hen. Jeg har det bare sådan, når den trend slår igennem her, jamen så skal jeg sætte mig på sushi-restaurant, ikke? Fordi jeg har stadig ikke tænkt mig at æde lorten, men hvis de skal bruge en opvasker, så er jeg klar. Jeg er sådan en meget basic fyr med hensyn til mad. Jeg kan godt lide at gå på junkfood-restaurant og så videre, og jeg kan godt lide at gå på Burger King og til nød McDonald's. Det er lidt sådan en nødløsning, men kan I forklare mig, hvor de får ekspedienterne fra? Hvilke internater må de bryde ind på for at få fat på de intelligensværv, der står bag disken på McDonald's? Jamen har I prøvet det? Man kommer ind der og siger, jeg skal have en quarter pounder. Du vil ikke have en McFeast i stedet for? Nej. Det vil jeg sjovt nok. Hvordan gættede du det? Var det fordi, jeg bestilte en quarter pounder? Var det fordi, jeg ikke bestilte en McFeast? Er det sådan en lille trick, du har? Er du en lurendrej? Er du det? Er du det? Og når det så er trængt igennem sumpen, at man altså skal have en quarter pounder, ikke en McSviske med ekstra koglepuré eller noget andet alternativ, så kommer det næste smarte spørgsmål. Skal det være en menu? Nej. Skal det bare være en burger så?
Jeg har lyst til at sige nej. Og så bare stå og kigge ind i de der blanke øjne og høre fugerne knage, mens hans hjerne arbejder på højtryk for at finde ud af, hvad fanden den tredje mulighed er. Undskyld, har du en kusine på kafeteriekronen i Prohest? Er det sådan noget, du har? Det er så sørgeligt. Skal du have det med hjem? Nej. Skal du spise det her? Igen!